Min egen søde engel. Kun nogle få ord i dag, og det er på mail. Og blot for at fortælle dig, at der ikke har været et minut, hvor jeg ikke har tænkt på dig. Der har ikke været et sekund, hvor jeg ikke har fantaseret om dig og din søde, bløde, smukke krop og dit lange, lyse hår, der kilder på min hud. Jeg har skrevet kærestebreve, skriv med hjertet, simpelthen fordi at jeg kender så mange mennesker, som har svært ved at finde ud af kærligheden. Min bog henvender sig både til den nyforelskede, som gerne vil lære at skrive et godt kærestebrev, og som vil score den eneste ene. Men et kærestebrev kan jo også bruges til at holde kærligheden ved lige. Der er rigtig mange mennesker, som har svært ved at udtrykke deres følelser. Og det er måske en af grundene til, at der er så mange skilsmisser, og at der er mange, der lever alene. Fordi det ligger ligesom ikke i vores kultur, at vi udtrykker passion for vores elskede. Tre gode råd til at skrive et godt kærestebrev. Du skal først og fremmest sætte dig ned og slappe af og komme i kontakt med dit eget hjerte. Så skal du være ærlig omkring dine følelser. Prøv at beskrive, hvad det er, du føler for din kæreste. Og så skal du selvfølgelig tænke på dine modtagere. Hvad er det for en type menneske, du skriver til? Og kærestebrevet, det er ligesom en lille gave, man giver. Kærestebrevet, de er meget personlige, og de er meget følsomme, og det er lige præcis det, at modtageren sætter pris på. Det viser, at der er en, der elsker en.